Ja, så var vi for fulde, og de ville ikke have, at vi havde au pairs med til møder. Og så gad vi sgu ikke det længere. Så bakkede vi altså stille og roligt ud, ikke? Ja. Men så har vi også lært søde Jan og Lone slikke-Ole, ikke? Eller slikke-Jan. Men det er altså... Det er jo frygteligt, at de bor ude på Amager, dine forældre, Kasper. Ja. Jamen, det er pinligt altså. Er der flere fra Amager i aften? Nej. Nej, men altså, vi kombinerer tit et besøg hos Jan og Lone med noget spændende fattigdomsresearch. Ude på Amager. Der er måske nogen, der har lagt mærke til, at vi har nettoposer med, og Møllers kiosk. Det er egentlig meget sjovt, at en af Danmarks rigeste mænd, ja, nu har han altså gået bort, ikke? Men at han driver Danmarks klammeste kiosk. Men nej, vi har været ude i nogle dejlige nettoforretninger på Amager, ja, og købe en masse lækre præmier. Ja, fordi vi vil så gerne hylde jer. Vær med til at hylde jer, ikke for Kasper og Morten skal hyldes i dag. Så vi har købt en masse dejlige præmier, som vi vil dele ud til jer. Og så tænkte vi, vi laver sgu en Kasper og Morten quiz, ikke? Ja. Er I med på den alle sammen? Ja. En lille mandebryllupsquiz. Ja. Det lyder lidt, ikke? Er der mange, der allerede er liderlige i aften? Ja. Det lyder godt. Men altså, egentlig meget skægt med Kasper, ikke? Fordi vi har jo kendt ham i mange år, ikke? Og så pludselig, for 2-3-4 år siden, eller hvornår det var, så pludselig ville han ikke bare vores au pairs mere. Og så vi sagde, jamen altså, hvad med Lille Jung, eller Svetlana, eller... Nej, han ville ingenting. Han ville ingenting. Han begyndte at stirre på Poul, og så pludselig, ikke? Kiggede på Pouls numser og sådan, ikke? Og jeg tænkte, hvad fanden er det med Kasper? Og så var det søde Morten, ikke? I er søde og dejlige. Tag tørret af. Det er pjat. Det er pjat. Ja, vi skal alle sammen bade nøgne i Københavns Havn lidt senere. Den er jo blevet helt ren, ikke? Ja. Men skulle vi quizze? Ja. Kasper og Morten må ikke være med. Nej. Men altså, reglerne er simple. Vi stiller et spørgsmål. Kan man svare, så svarer man. Er det korrekt, kommer man op og vinder dejlige gavekort og præmier fra Møllers kiosk. Svarer man forkert, skal man tage tøjet af. Og springe i havnen, hvis man er frisk. Er I med på reglerne? Yes. Godt. Hvad er de eksakte konsekvenser af den nye dagpengereform? Nej, det er gas, for det har jo ikke noget med nogen af os at gøre. Så det er der jo ingen grund til at sætte sig ind i det. Nej, hvor meget har Kasper og Morten tabt sig til sammen, efter de startede på den voldsomme kødkur? Jeg kan godt se, at de er svundet lidt ind, ikke? Hvem sagde 20 kilo? Ja, 20. Hvem sagde 20? 20. Det er næsten korrekt. Det er næsten korrekt. Er det korrekt? Af med tøjet. Nej, kom herop og tag tøjet af. Eller kom herop. Kom herop, søde. Du tør ikke komme med det her. Vi skal lige høre overdommeren. Kan det godtaget med 20? Det helt rigtige svar er den, ikke? 20. 60. Er det 20? Skal der herind, så alle? Kom herind. Gud, hvor ser du dejlig ud. Har du nogensinde vejet Kasper eller Morten? Nej. Det kommer du til i aften. Ja. Nej, vi skal lige høre, hvad er dit navn? Lene. Det er korrekt. Har du vasket dig i dag, Lene? Det var godt. Du får lige en ekstra dejlig deluxe beauty moment. Det er lux fra Møllers kiosk. Og så får du en no-touch hand wash refill. Ikke? Og så får du også en dejlig Paul og Fritz rødvin, vi selv har tappet. Det er ikke pinkus, men det er udmærket. Og så får du også lige et gavekort. Skal du have på gavekort. Søde Lene, du vinder også et gavekort. Vi går altid rundt med et gavekort, ikke? Vi elsker at give, ikke?
Igen, det ved du godt, ikke? Det kender jeg. Ja. Det kender jeg på mig selv. Ja, det er jeg ikke. Ja. Se, Lene, du vinder 2 timers voldsom, men fræk all-inclusive oliemassage ved Simon Emil Amitsbøl. Og så skal du lige have en ekstra en, ikke? Du vinder også en eksklusiv rundvisning i Bandidos Rockerborg i Køge med Henrik Sass Larsen. Tillykke, sød. Tillykke, søde. Bravo! Hvor er der mange søde børn, hva'? Ja, så kommer der et spørgsmål til børnene. Hvilken dansk bank er den næste, der krakker? Danske Bank. Danske Bank. Nej, så kommer vi alle sammen på røven, ikke? Nej, vi tager et nemmere spørgsmål. Hvad betyder det franske ord au pair oprindeligt? Zoe. Min far? Det ved din far, det er forkert. Tag tøjet af, det er også forkert. Det er der ingen, der ved. Er der slet ikke nogen, der ved det? Hvad med dig, Kasse? Morten? På lige fod. På lige fod, det er korrekt. Og Det er korrekt. nu betyder det nærmest det omvendte, ikke? Det er meget sjovt at tænke på, ikke? Nej, vi skal have Ja. et rigtigt Kasper Morten spørgsmål. Hvor mange klip har Morten i sit kørekort? Der. 2. Det er korrekt. Var det dig, der sagde 2? Alle andre skal tage tøjet. Kom herop, søde ven. Hvad hedder du, dejlige menneske? Det er faktisk det er faktisk ikke rigtigt. Er det ikke rigtigt? Nej, Hvor mange har du? det er mig, der har 2. Så skal du tage tøjet af. Nej, så skal jeg faktisk tage tøjet af. Nej, det behøver du ikke, så bliver Kasper bare villig. Nej. Du får 2 dejlige suttemænd fra Møllers Kiosk. Og også en lækker rødvin. Og så vinder du også en fræk homovielse i Vor Frue Kirke ved DF's kirkeordfører Christian Langballe. Det lyder frækt, ikke? Skal du have en til? Du vinder også kunst- og kulturrejsen Mit elskede DDR med Ole Sohn som rejseleder. Han har jo masser af tid lige nu, ikke? God tur. Tillykke, ikke? Du er en dejlig mand. Skal vi lige tage et sidste spørgsmål? Skulle vi lige tage et spørgsmål til? Nej, hvor ser ikke dog søde ud alle sammen også. Hvilket gymnasium har Kasper gået på? Tårnby. Du har allerede vundet. Nå, så må vi tage et tillægsspørgsmål. Det er egentlig meget flot, at det er gået der så godt, ikke? Og så fattig i kåren. Gå rundt derude på Amager med alle mulige børn, der ikke havde tøj. Og... Uden at vi skal huske at sige til Jan og Lone, altså, og vi synes, det er så trist at skulle til Amager så tit, ikke? Og så vi har sgu købt et hus til jer, ikke? Og vi i nærheden, ikke? Er også alle sammen. Også rigtige mennesker, ikke? Og på Rumsted, ikke? Nu skal jeg altså bo i Rumsted, er det ikke dejligt? Tillykke med det. Og jeres hus, det bliver revet ned om 1,5 time. Så det er ved at komme hjem og hente alle de fattige ting, I har. Kakkelbordet og sådan. Nej, vi skal høre over, hvad hedder Harald Blåtands forældre? Altså, ved I ingenting om historie? Det er bare økonomi og kurser og... Ved I det heller ikke, unger? Ved I overhovedet noget? Nej, vel. Hvor går I i skole henne? Hvor var du i skole Hvem sagde henne? går med 20? Gud, nej! Sagde du går med 20? Ikke sikkert. Det er korrekt. Kom herop. og tag tøjet af. Det vil vi gerne have, det er jo noget imod. Men hvad er det der meget skægt, du har? Du har sgu da været au pair hjemme hos mig, har du? Nej. Nej, måske har jeg bare bollet dig. Ja, jeg skulle også lige til at sige, at det må da være meget længe siden, hvis du har været au pair, ikke? Ej, men det er jo så rigtigt, hvad Poul siger, ikke? Når de først er fyldt et par 20, ikke? Så gider man ikke rigtig mere. Så begynder det hele at hænge og slaske og dingle over ryggen, ikke? Så overgår man ikke det længere. Men hvor gammel er du? 36. Ej, altså.
Det er synd. Det er synd. Men du skal lige have et tillægsspørgsmål, for det var nemlig helt korrekt svaret. Men hvad hedder Harald Børstings forældre? Leif for Ilse, det er korrekt. Du vinder forrige uges nummer af Landbrugsavisen. Ja. Hvor mange vidste, at der eksisterer en avis, der hedder Landbrugsavisen, der kommer hver uge? Fyldt med nøgletal. Så får du også en dejlig Xanax Men Active Control. Og så får du 4 suttemænd. Kan du godt lide at sutte? Eller slikke, så er der lidt mere slikke her, ikke? Og Søde, du skal også have på gavekort, ikke? Du vinder, og hvad skal du vinde, ikke? Du vinder en fræk fadøl med Stig Elling. Inklusiv 14 dages all-inclusive badeferie på Mykonos på Deluxe. Dobbeltværelse med Søde Stig. Den kan du give videre til Kasper Lamor. Nej, du skal lige have en til. Du finder også... Er du inden for erhvervslivet, eller hvad? Nej. Offentlig? Nej, det var dog forfærdeligt. Arbejder du i det offentlige? Så har jeg bare... Skolelærer? Nej, hvad laver du her? Hvorfor? Så har jeg et godt gavekort her. Ja. Du vinder kursus i lønforhandling ved tidligere domdirektør Anders Eldrup. Ja. Så kan du få et gyldent håndtryk der, ja. På 2.000 kroner, eller hvad man får, ikke? Du får også lige nogle Kleenex her, ikke? Du må græde meget, når du er skolelærer. Har du mere, Fritz? Ja, det kan du godt være. Ved du hvad, du vinder så også lige en fræk fransk lapdance ved prins Henrik. Inklusiv 4 timers digtoplæsning af egne digte og 20 flasker Chateau de Cais. Det lyder ulækkert. Jeg vil og vin. Tillykke, Søde. Tillykke. Og pas godt på alle børnene ude i skolerne, ikke? Så ved jeg ikke om... Eller hvad? Nu skal vi ikke lige tage det klassiske Kasper og Morten råb, som vi alle sammen kender. Det går sådan. Kender vi Kasper og Morten? Holder vi af Kasper og Morten? Ja. Så er det alle sammen. Også børnene. Er I med? Kender vi Kasper og Morten? Holder vi af Kasper og Morten? Ja! Sådan. Så skal vi ikke slutte af allersidst lige at råbe et hurra. Kasper og Morten. God idé, Fritz. Kasper og Morten længe leve, ikke? Hurra! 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 Og så er det færdigt, ikke? Nej, det er pjat. Men Søde dejlige, vi ved jo, at I elsker boblevand, ikke? Vi drikker jo også rigtig meget boblevand sammen, ikke? Så den skal I altså have, ikke? Ja, det er jo altså... Det er jo ikke noget særlig god flaske, men... Det var da en tavlig flaske. Ja, ikke? Nej, der står 70 flasker af en af de gode derude. Det er godt. I en lastbil, ikke? Det kører vi hjem til adressen, ikke? Det var det bedste, vi kunne få i Møllers Bjerg. Nej, skal vi ikke ønske os alle sammen og hinanden en vidunderlig bryllupsfest for Kasper og Morten? Hvor ser I vidunderlig ud? Tak for det. Ja, søde. Det gør I også. Det gør I også. Og vi har en ekstra gave til jer. Vi har, hvor mange var det, vi har købt? 12 mandlige au pairs til jer. Og 11 græske øer efter eget valg. Au pairsene ligger ude i en container herude på havnen i stedet. Vi skal nok finde ud af, hvor de er. Ikke? Nej, det er klart. De sidder derhjemme i huset og venter. Nu sejler vi til Wien og går på druk. Dem, der vil med, skal bare tage med, ikke? Skal I med på druk over? Nej, men... Ja, tillykke. Tillykke og rigtig dejlig fest. Det er så meget.